12. november er der koncert med Tørfisk her i Skovlund Kulturhus. Vi slår dørene op kl. 17.30, og overskuddet går ubeskåret til Skovlund Friskoles støtteforening. Billetprisen er 398, og i med i den pris der har vi tre håndmadder og lidt sødt og kaffe i pausen. Og selvfølgelig er der mulighed for at købe øl og vand hele aftenen. Billetterne kan købes hos Min Købmand i Skovlund eller på billetten.dk. Ja, Tørfisk de skyder en simpelthen af i Skovlund Kulturhus.